Hej alle sammen og velkommen til vores kanal. I dag der skal vi simpelthen lave en video om os, så I ligesom kan få et indblik i os og lære os lidt bedre at kende. Så vi har skrevet lidt fakta. Vi har 9 fakta i alt, 6 hver. De sidste 3, det er sådan lidt mere om os til sammen. Som vi ikke rigtig kan skrive sådan sammen, eller hver for sig. Og det vil vi bare gøre nu. Og den første fakta er, jeg er 16. Og jeg er 12, jeg går i 6. klasse. Og jeg går i 9. Vores yndlingsdyr, og mit, det er hajer og dovendyr. Det er alle dyr. Jeg fucking hader edderkopper. Det er det værste, det er noget af det værste. Og jeg går til fodbold, og jeg går til badminton, og så går jeg i fitness. Jeg går til håndbold, og så skal jeg ud og løbe snart. Og vores højde, jeg er 1,65. Og jeg er 1,63,5. Vi er meget ens i højden, selvom vi er meget anderledes i alderen. Vi er kusiner. Vi bor lige ved siden af hinanden. Og det er min have. Og vi er sådan set sammen hele tiden, så det vil ikke være noget problem at lave videoer overhovedet. Det er sådan en dagligdags ting, at vi sammen faktisk 1-2 videoer. Vi lagde lige mærke til, at videoen ikke er særlig lang, så vi tænkte, at vi ville hoppe lidt på trampolin og ligne nogle fucking idioter. Så det kan vi lige så godt gøre med det samme. Det vil vi bare gøre nu. Og det begyndte at sne, så. Ja, det I skal huske i hvert fald er at like Og kommentere og abonnere. Hej!